Hej, velkommen til den her video. I dag der skal jeg lige vise jer hurtigt omkring, hvordan det her gas her det fungerer. Det første I gør, det er at gå hen til brandbilen og skrive / gasmåler. Når I så har gjort det, så tager I lige jeres røgtækkerapparat på. Og dernæst der løber I op til heroppe, hvor opkald det kommer fra. Og så hvis I trykker E, så siger den sådan en pivlyd. Hvis I trykker Enter, så kan I slukke den. Men ude i siden, der står der en hel masse tal. Og som du kan se, så hvis man går tættere på, jeg tror det her, det er helt præcist. Det er det også. Så højeste, der står lige på den lige nu, det er 36,5, og det er det, man skal gå ud fra. Og hvis vi går ud udgangspunkt, de er 2 røgdykker, så den ene tager en gasbrutter, og den anden tager en værktøjskasse ned fra sprøjten. Nu gør jeg det bare lige her, da jeg gider løbe derned. Men så kommer der sådan en lille spil her, hvor jeg skal trykke E. Hvis I, så står der står også altid på hver eneste opgave, I skal ud til, hvor der står, for eksempel den her, find alle utætheder i rørene og ventiler. Brug forstøveren til at gøre dette. Bemærk de registrerede lækager. Løstes hver gang et eller andet startes. Jeg har en idé. Hvis man er hurtigt til at glemme tingene, så tag et billede, når man trykker på den her. Tag lige et hurtigt billede, og så kan man huske, hvor tingene de er. Det gør jeg nemlig også lige med det samme her. Boom. Og så skal jeg lige hurtigt selv finde ud af, hvor de er. Og dernæst, og er man så klog, at man kan huske sådan noget, så hvad hedder det? Ja, så bare endelig gå i gang. Og der står jo, hvad man skal gøre, og man så bare klikke på det røg, der er. For eksempel så viste der var noget her. Nej, prøv at vente. 2 sekunder. Hold kæft, den var langsom, den her computer. Så er det hurtigt at så gå ind og så finde dem selv. Det var det så også. Super. Så går man herop, og så finder man der, hvor røget det kommer ud fra. For eksempel nu har jeg fundet alle 3. Så står der prøv at oppe i højre, så står der prøv at betjene den afspærringsventilen. Den er markeret i cirka 60 minutter eller sekunder, hvor der stod. Så løber man ned og prøver at finde den ventil, man skal bruge. Nu ved jeg for eksempel, hvor den her den er. Men lad os sige, der er nemlig en ventil dernede, hernede bagved. Og så er der også en ventil deroppe, men der er også en ventil herinde. Der er den her, og så er der en længere herinde. Og det er den her herinde, man skal bruge. Som man også kan se. Man kan nemlig se den på den her gule stolpe. Og så står der nærm der for gå i gang. Og så står der herude også, hvad du skal. Drej hjulet ind til de her 2 tal er imellem hinanden. Og der skal du bare holde den inde. Og du har fået 3 gange til at gøre i. Og hvis du så misser dem alle sammen, så må du starte forfra. Og det er i hvert fald ikke lige det, jeg er ved at gøre. Og jeg skal lige sige, er man for langsom, så skal man være hurtig. For så begynder det at springe. Vær lige stille, tak. Okay, jeg tester. Og hvis man er for langsom, så begynder det lige pludselig at springe i baggrunden. Og så er jeg i hvert fald ikke i tvivl om, hvornår I skal gøre det her hurtigt. Selvfølgelig gør det hurtigt, men ikke stress over det. Bang.